Hvem er det, der larmer i går? Ja, hvem er det, der driller her storm? Hvem er det, der siger, at det er okay at være bange, så længe vi bare holder sammen? Ja, du kender dem nok, fordi de er altid i flok. Ja, du kender dem nok, når de griner og har det godt. Ja, det er Frode og alle de andre rødder. Det er Frode og det der Put dine ben op bag bøssen og gør afrikanerne med det nu. Små ting kan også give stor nydelse. Nej! Gå nu, bare gå. Det flyver op.